Den her robotcelle er en nyskabelse inden for montage af skydeventiler. Det er den, fordi at der er faktisk ikke lavet en lignende celle før. Vi har en til en kopieret det, vi normalvis laver på vores manuelle samlelinjer. Og det har vi gjort, fordi at den her celle, den skal vi kunne flytte rundt i verden, hvor vi har andre produktioner. Cellen har selvfølgelig haft en kæmpe betydning for vores produktivitet. Samtidig har det haft en stor betydning for vores kvalitet og også vores arbejdsmiljø. Vi har været i stand til at reducere mange tunge løft. Vi har reduceret ensidigt gentaget arbejde, og vi har faktisk hævet vores medarbejderinteresse for det arbejde, der bliver gennemført her.